i dag taget til Aarhus Inderhavn, hvor vi skal rundt og opleve noget af den forvandling, som området har været igennem i de seneste år. Nu står jeg lige over ved selve Kampens Plads, og det hedder Kampens Plads, fordi en af vores gudfaders arkitekter, det er gamle kongelige bygningsinspektør Hack Kampmann, har tegnet toldkammer derovre. Han har også medvirket til at lave nogle forskellige ting med domkirken. Han har også lavet Aarhus Teater og lavet nogle forskellige projekter ved Aarhus Katedralskolen. Så der er rigtig mange fine projekter, han har lavet hernede. Så det er meget nærliggende, at vi kalder det her Kampmanns Plads og det hele området her. Når man kigger på indretningen af pladsen, du kan se de forskellige flader, som Christine Jensen har formået at lave, så man kom ned til vandfladen. Vi fjernede en pier, som gik ud i bassin her, så der var faktisk to bassiner, men nu er det blevet til et stort. Og hele tanken bagved det her var, at vi rådede op og fjernede det gamle møg og skidt, og så åbner vi op, så vi har den her flot kig og forbindelse til bugten igen. Fordi det skal vi lige huske på. Årsagen til, at vi er her, det var den forbindelse til bugten. Vikinger kom her, det var åen, det var fjord, og det var der, hvor man havde en fantastisk beliggenhed. I mange år kunne man ikke komme herned til havnefronten. Det var en industrihavn, skåret af for byen, det er en historisk bydel med infrastruktur. Det er en klassisk greb i havnefront. Industriel aktivitet overtog det hele. Vi har brugt de sidste 20 år på at rode op i det. Når vi kigger på selve havnefronten her, der er to meget markante bygninger. Det er Navitas derovre, og vi har dokken her. Og begge hus var tænkt i den plan, som Knud Flagland og Per Thaigaard lavede, som forankrede området til sted med en central akse omkring domkirken og havnefronten. Og det er jo et meget stærkt arkitektonisk urban design greb, som vi har fået fat i. Og det betyder, at da vi lavede konkurrence for dokken, en international konkurrence, som var medfinansieret af Realdania, at vi kunne tænke stort. Vi kunne tænke byplads, byrum, alle aktiviteter her, det kunne tænke sammen med en helhed. Hvis ikke vi havde haft den mulighed for at have samarbejde med Realdania, vi aldrig sagde sådan ud her. Ellers vidste, det var måske taget mange flere år. Men når man laver sådan et indgribende projekt her, så skal det helst gøres på én gang. Og det er, at jeg får gåsehud, når jeg tænker på det, fordi det er faktisk ret tankevækkende. At en by med, nu er vi 350.000 mennesker, det kan formåde at lave sådan et projekt. Det tager jeg hatten af for. Men det vigtige er, at vi har haft nogle dygtige rådgiver på det projekt her. Det er blandt andet Schmidt Hammer Lassen, som har været arkitektrådgiver, sammen med Christine Jensen, som er landskabsarkitekt urban designer, som har været med til at lave det her planlægningsproces her. Nu står vi oppe på Bastion. Det er en urban flader på første sal, kan man sige. Vi er flyttet urban rum op på første sal, hvor det er bilfri, og så har vi et 2.000 kvadratmeter byrum. Og halvdelen af det er faktisk overdækket med en stor svævende tag. Og det er et magisk byrum faktisk, fordi jeg ser mange børn hernede. De kommer ned med bedsteforældre og forældrene, og de leger rum på de her forskellige legepladser, som er ikke en traditionel legeplads, det er for hele verdens hjørner. Vi har en ørn, vi har bjørn, vi har isflager, og det er enormt smukt at se folk bruge det her sted. Og det gør det meget folkeligt, og det passer også fint i forhold til det skala her. Jeg kan også lige sige, at jeg også var hernede, hvor der er nogen, der spillede med en ghettoblaster, og det laver sambaklub. Det står under her, og så det kan være, når det regner, det står lige under taget her. Det er fantastisk. Og så er det løbeklub. De løber op og ned ad trappen og rundt omkring huset i tørvejr, selvom det regner. Det er virkelig blevet
taget imod af mange forskellige målgrupper. Jeg synes, det er noget af det smukkeste, vi har i Aarhus nu, hvor vi har den her flotte flade, som er ikke hindret af sådan en kantsten. Og jeg slår mig sidste gang jo Venedig. Vi har fået en lille stykke Venedig i Aarhus nu. Og det er jo rigtig dejligt, synes jeg. Du kan også se, at der er rigtig mange mennesker, der er nede på havnefronten. Det er virkelig flot indrettet. Altså, vi har lavet det, så det er en legeplads for voksen og sportsfaciliteter. Og det er en legeplads, der skal flyttes, så vi kan faktisk indrette det på en helt ny måde. Under EM i fodbold, eller hvad det er, VM, jeg kan ikke huske. Vi kunne fjerne alt det der, og så Danmarks Radio har et stort skærm op, og vi har tusindvis af mennesker dernede og fejrer vores fodbold, landsholdsspillede fodboldskamp. Så det er multianvendigt og kan skifte funktion løbende. Jeg vil ikke sige med a drop of a hat, fordi det er et koordineres og planlægges, men det er faktisk, det kan være koncert og større arrangementer, som man ellers har gjort ind ved sådan en domkirke ved Bispetorv. Det kommer vi også til at lave flere arrangementer der, men vi har nye muligheder her ved Havnefonden, som vi er meget, meget glade for. Nu står vi ved hovedtrappen for Åboulevarden op på Bastion her. Og det er et meget vigtigt sted, fordi vi i 90'erne også åbnede op for åen, og den sidste strækning her var åbnet op i forbindelse med åbningen af dokken her. Og du kan se, det er en meget flot strækning her, og det er faktisk den forbindelse led ind til hjerten af Aarhus. På grund af den her destination, der er over 4.000 mennesker, kom ind i huset her hver dag, og det kommer enten derop fra, eller fra parkeringshus herunder. Og det er bevægelsesmønster, som var ikke her før. Og det vil sige, at vi får en ny måde at opleve byen på. Den er tæt forbindelse, hvor man kan nemt komme på tværs med den gamle bydel ind på havnefronten. Og den er flot visuelt kig ud med bugten. Det er simpelthen bare blevet en succes. Vi har det fleksible byrum med sportsaktiviteter. Og det kan se, der er rigtig mange unge mænd. Og det er indimellem nogle unge kvinder, som dyrker det der basket og urban sport. Og det er noget, vi kan måske gøre lidt mere ud af, faktisk lave det, så det er flere, der kan bruge det der byrum. Men vi laver den her parkeringsdæk i 2 etager i kælder, og det er en kæmpe byggeplads i flere næsten 1,5 år i det der åbning, vi vandede her, så blev det dækket til. Og nu har vi så rigtig meget flere mennesker inde ud. Altså, det er jo egentlig lidt en død sted ud over trafik og bevægelse og alle de der ting. Men der vi fik Magic Mushrooms i loftet, det bliver til et særligt sted i huset i byen. Og det er noget af det smukkeste kunst, vi har i det offentlige rum i Aarhus. Det er virkelig noget, man, altså nogle folk kan gå forbi uden at se det. Men så når man kigger op, det er sådan en wow-oplevelse. Det er virkelig noget, der batter, og det er enormt flot integreret i arkitekturen. Hvis du er blevet inspireret til at opleve nogle flere ting i Aarhus, som Realdania har støttet, så kan du for eksempel gå op i Your Rainbow Panorama, som er Aarhus vartegn på toppen af Aros. Det har Realdania også været med til at støtte. Du kan også gå en tur i Aarhus Botaniske Have, hvor caféen og andre aktiviteter har fået et løft med hjælp fra Realdania. Og endelig så er der det lille underværkerprojekt på Sydhavnen, som du også kan lægge vejen forbi. Om dine medlemsfordele, kan du gå ind på realdania.dk og kigge under Vær med. Du kan selvfølgelig også finde informationer om alle de andre projekter, vi har støttet.